har vi oplevet, at den praktiserende læger, som bare skriver, at der er ikke noget metal. Det accepterer vi ikke. Der skal være et udfyldt metalskema, før vi går i gang med at lave en indmaskning. Så henvisningen, det er meget vigtigt, fordi den har også stor betydning for visitationen. Hvornår skal undersøgelsen lave, hvordan den skal bruges, og også hvordan undersøgelsen den skal foretages, og det har også betydning for beskrivelse. Den henvisning, som vi gerne vil modtage i hvert fald i MR, og de CC, som jeg har snakket om, fokuserer problemstilling, relevant anamnese, relevant objektiv fund. Vi vil gerne vide noget om operationskvæle, paraklinik, temperatur, infektionstal, levertal, tidsangivelse for undersøgelsen. Så vil vi gerne undgå de der specifikke forkortelser, især på medicinsk afdeling. Har de nogle meget spændende forkortelser. Og så er vi nødt til at google for at finde ud af, hvad det er. Derudover, altså i forbindelse med metal, der vil vi også gerne vide, om der er en nyresygdom, hvis der skal gives en kontrast i forbindelse med undersøgelsen. Hvad med det metal, man har i tænderne? Det er ingen problem. Hvad kan det være? Det er artefakter, ja, men det er ikke nogen. Det er ikke skadeligt. Det giver artefakter, det er rigtigt. Så må man nævne i sin beskrivelse, at der er de her artefakter, som gør, at fortolkningen af billedet er lidt ringe i det her område. Og hvad så med sådan noget som metalkæbselsterilisation eller korsspiralen? Det er ikke noget problem. Korsspiralen er ikke noget problem. Eller metalkæbselsterilisation på en læser? Nej. Ja. Og de der, jo, der er de der, ja, det kan jeg høre, du er der. Det er rigtigt nok, de der clips, det er rigtigt, der har været noget for nylig. Ikke så længe siden, der har været noget med, der er sådan en, der faldt af. Det er rigtigt. De der der er en, jeg mener, der er en type, der er ferromagnetisk. Der har været en uheldig episode, tror jeg nok. Men det er gengæld ikke noget, man dør af. Så vi skal hjemme, skal du sige, at du tror, at det er positivt? Det kan være en lykkelig gift. Var der den slags? Var der den slags? Jeg synes, det kan være livsrigt. Kommer til visitationen, så er det også rimelig en eller anden vej, sådan som jeg ser det i mit hoved. Patienten, der skal MR-scannes, vi interesserer os for kreatinin, hvis patienten får kreatininkontrakt, godt være sådan, at vi MR springer lidt over, hvad kan jeg lave, så vi siger, at det er klinikeren, der skal afgøre, om patienten er nyresyge eller ej. Der skal ikke foreligge nogen kreatinin, før vi laver en MR-scan. For patienter, de skal være meget nyresyge, før at de giver problemer med MR, altså med nefrosklerose, sekvel. Så er det vigtigt, at vi finder den rigtige protokol til problemstilling. Fordi vi har forskellige protokoller, alt efter hvad for nogle ting man vil finde, om det er diskusprolaps, er det metastaser, man leder efter i kolumna. Og det er så også meget afhængig af, hvor fokuseret henvisningen er. Vi kan nemlig ikke både undersøge metastaser i kolumna, og så diskusprolaps på samme undersøgelse. Det er en alt for lang undersøgelse. Og vi har kun 45 minutter, inklusive når patienten skal ind og ud af scanneren, til at gennemføre den undersøgelse. Alternativet det er, at man først at man prioriterer, hvad for et svar man, eller hvad for en diagnose man går mest efter. Er det diskusprolaps, eller er det metastaser? Og så
eventuelt kan man lave en ny undersøgelse efterfølgende. Og kan vi bruge 2 tider til stedet på en årsdag? Det kan man også godt. Man kan jo bruge to tider, men man kan bare ikke gøre det med samme patient. Så patienten kan ikke holde ud og ligge så lang tid. De skal ligge stille eller rigtig lang tid. Ja, selvfølgelig også stationen datoen for undersøgelsen. Her på MR der er det jo mest elektive undersøgelser, vi laver. De akutte undersøgelser, dem laver vi for de kliniske afdelinger, for eksempel kirurgiske afdelinger og medicinske afdelinger. Og det er nogle huller, vi har i vores program, hvor vi putter dem ind. Men vi laver ikke akutte MR-scanninger efter almindelig arbejdstid. Så det er mest elektive undersøgelser, vi laver. Så er der undersøgelsen, der er undersøgelseskvaliteten. Der skal man, når man så skal lave sin beskrivelse, give information om der har været bevægeartefakter. Undersøgelseskvaliteten dårligere, har det været fikseoperering, er der metalartefakter. Og en tredje, og en vigtig ting der faktisk, er alle sekvenserne i undersøgelsen kommet med. Og det sker af og til, at når man skal til at beskrive undersøgelsen, så mangler der nogle sekvenser. Og så til sidst selvfølgelig også i forbindelse med undersøgelsen, er der en allergisk reaktion, som skal noteres med det nye system, hvor det har en helt speciel plads, jeg lige ikke rigtig kan huske, at mig om noget. Så kommer vi til det egentlig drejer sig om, det var beskrivelsen. Og det jeg skal på, det er, at man skal fremstille problemstillingen kortfattet, men det skal man. Man skal fremstille problemstillingen, fordi når man kigger ind i vores system, så er det godt, at problemstillingen står der. Lige så skal man kun åbne undersøgelsen en gang, eller så skal man ind også og åbne henvisningen for at kunne se problemstillingen. Og så skal man selvfølgelig gøre sig tanker om, at protokollen, som anvendes til denne undersøgelse, er den relevant for problemstillingen. Det er ikke altid med. Er undersøgelseskvaliteten i orden, det der med bevægeartefakter, eller er smitten, er de tynde nok, er der nok signal i? Og så også gennemse andre undersøgelsesmodaliteter, der omhandler det samme område, altså CT og ultralyd. Det kan give rigtig stor hjælp. CT har sine stærke sider, MR har sine stærke sider. CT har blandt andet sine stærke sider med hensyn til knogler. Det gælder også konventionelle røntgenundersøgelser. Det skal man også gennemse, når man laver en beskrivelse. Man skal gennemse scoutbilleder. Det er de der billeder, som man undersøger, hvor patienten ligger og man planlægger. Der får man en stor del af trombus forærende gratis. Så skal man kigge efter det, jeg kalder for stor patologi. Hvis noget er en stor proces i lungerne, lever, så er det vigtigt lige at finde den. Jeg har den opfattelse, at alt, hvad vi har i billedet, det hæfter vi for. Også scoutbillederne. Så skal man beskrive undersøgelsen systematisk med fokus på den problemstilling. Og når man så har gjort det, tænk, altså systematisk mener jeg, at man skal selvfølgelig man skal beskrive undersøgelsen systematisk i regioner. Og det gør det nemmere at læse. Så skal man tænke differentialdiagnoser, og så i konklusion skal man konkludere, hvad der er mest sandsynligt. Og så MR-diagnosen, kort diagnose, eventuelt en alternativ diagnose, og
foreslå eventuelt supplerende undersøgelser. Og så er det også med tilbagemelding til klinikere. Det kan komme alle veje fra. Det kan komme efter beskrivelsen. Det kan også komme i forbindelse med henvisningen, at man ikke er tilfreds med den. Ved akut behandlingskrævende fund skal man give besked tilbage til klinikere. Uforståelig problemstilling, der skal man afvise henvisningen, eller allerhelst komme til at tale med den kliniker, hvor det drejer sig. Der er også nogle MR-undersøgelser, som bliver bestilt, hvor det ikke er den rigtige modalitet. Det skal man så også gøre opmærksom på. Der er også det, som jeg snakker om, at hvis man beder om for mange ting, sådan at tidskrav for undersøgelsen det ikke kan honorere, så skal man også vende tilbage om det. Og det er heller ikke, i Jørgen kan vi ikke lave alle MR-undersøgelser. Der er nogle ting, de er bedre til i Aalborg. Ikke ret mange, men der er nogle ting. Der henviser vi så til Aalborg i stedet for tilbagemelding tilbage til henvisning. Og så er der jo så de akutte undersøgelser, som på grund af patientens tilstand ikke kan gennemføres, og det skal selvfølgelig også tilbage. Det er jo det. Ja. Spørgsmål? Er der nogen spørgsmål? Det der scout, det er sådan et oversigtsbillede. Ja, det er sådan et planlægningsbillede. For eksempel, hvis man har en kolumne lumbalis, så har man en skarp af hele kroppen for at kunne planlægge de sagittale snit. Og så får man så set lunger og lever i dårlig kvalitet, men får det. Jeg har et spørgsmål. Ja. Bliver MRCP-kvalitet bedre her på stedet? Og måske MRCP? MRCP, ja. Ja. Fordi der har været... Ja. Det er den, synes jeg. Efter du sagde det. Du sagde, at de gør det bedre i Aalborg. Det kunne ikke have inde for os. Jeg har ikke set dem for mig. Ja, vi har lavet rundt på protokollen. Ja. Jeg synes, det er godt. Jeg har ikke set dem for mig. Er det ikke standard frekvenser, man lever i Danmark, så Nej, men der er jo forskellige MR-scanner, ikke? Der er nogle, der er GE, og de har nogle specielle protokoller, og Philips har nogle specielle protokoller, men jeg synes, den protokol, som GE har, faktisk, den har jeg lænt mig op af nu, og det synes jeg er bedre. Hvornår jeg skifter der, det er ikke sådan noget, jeg lige har præsent, når jeg så jeg kan sige, hvad skiftet ændring. Hvornår er det sket? Det er ikke så lang tid siden. Det er ikke så længe siden. En uge eller to. Der sker jo noget hele tiden. Ja. Så det er der gammelt. Vi skal også se at lave noget MR af gynækolog. Patienter med endometriose. Hvad er det med det? Det er jo fordi, vi har nogle patienter, der på den gynækologiske afdeling, som har ikke behandlige smerter i forbindelse med menstruation, altså endometriose problemer, og så det der normalt sker, det er jo så, at de får lavet en laparoskopisk undersøgelse. Kirurgerne og i Aarhus også, det vil helst have en MR-scanning inden, så de ved, hvor de skal kigge efter det her endometriose. Det kan de også gemme sig nede i fossa doblassi, et sted, hvor de næsten ikke kan komme ned. Og det er derfor billeddiagnostisk er bedre at se på end, for så ved vi, hvor de skal grave sig ned, hvis de skal finde det her endometriose. Ja, så forud for operationen. Forud for.
Jamen, jeg fik noget overleveret af Peter, det synes jeg egentlig ikke, jeg kan bruge til det helt store. Men altså, enten så springer vi over, eller også så kan vi tage det som et fælles diskussionsemne.